Firehjulstrækkere er en rigtig populær ting hos Gran Turismo Cars. Det er ikke kun Ferrari og Porsche, der med ligesom er vores kundesegment. Vi har selvfølgelig også rigtig mange Cayenne, vi har Range Rovers, og vi har Audi Q5'er og så videre og så videre. Men hvad vi lige har fået ind her, er måske en lidt særlig sag og lidt spændende også. Vi har nemlig fået den spritnye Porsche Cayenne ind. Står lige der i en meget fed farve. Og så har vi selvfølgelig vores anden Cayenne, som vi stadig har stående her. Det er en dieselversion. Bare lige for at vise jer udviklingen på de her to modeller her. Det kan godt være, at de udvendige måske ligner en lille smule hinanden. Men den her, den er altså den nyeste Cayenne på markedet. Og hvis man er en lille smule Porsche-fanatiker, så vil man straks kunne genkende 911 bagenden. Altså den helt nye 911. Hele interiøret på den her Cayenne her. Det er nok der, jeg synes, at den adskiller sig mest fra den eksisterende Cayenne. For lige at vise jer meget, meget kort, hvor voldsomt det egentlig er, så synes jeg, at vi skal starte med den gamle. Så kan I lige få lov til at se, hvordan Porsche i og for sig også udvikler sig. Det er ikke kun os mennesker. Det her er vores lidt ældre Cayenne. Jeg mener, den er fra 2012. Her kan man se interiøret. Den har stadigvæk den her fede navigation inde i en af dens dials. Men det er ikke en ultra gammeldags bil indvendig. Men når jeg ligesom prøver at se forskellen på den her, og så den helt nye, så vi kunne se, at der er sket en lille smule. Så husk, sådan ser det ud her på den sidste generation af Cayenne. Og sådan ser det ud på den nyeste generation af Cayenne. Og der er ikke nogen tvivl om, at nu har jeg været ude og køre den helt nye 911 her for et par uger siden, og der er ikke nogen tvivl om, at det her, det er taget direkte ud fra den, og også hele det her layout her, hvis I kigger, så er hvad det eneste, der er tilbage af analog. Det er sådan set bare revcounteren her i midten, og det er meget cool, at den her den går tilbage fra nogle af de første 70'er Porsche. Det er sådan lidt udformet, ligesom det. Men ellers er alt digitalt. Du har den her kæmpe store digitale centerscreen, og du har næsten ikke nogen knapper. De ned sidder nemlig integreret i det her panel her som touch. Så bliver det en kogeplade derhjemme, ikke? Så ellers så har du det hele her, og ja. Det er bare en helt anden oplevelse, en helt anden dimension af bil end den lidt ældre Cayenne. Altså, udover det her, så ligner de meget hinanden indvendigt her. De har jo begge to store glastag, og knapperne heroppe er nogenlunde også de samme. De har fået en lille smule anderledes feel til sig, men ellers er det her nyt og nyt og nyt. Og især det her, det synes jeg er ret fantastisk. Bare sådan noget som den her, den føles simpelthen så lækker, og her kan du ændre dine driver modes, som du selvfølgelig også kan her inde på selve midterkonsollen, og du har mulighed for at ændre dine off-road settings, og tingene er bare hurtigere, de er lækre, touchet fungerer super godt, klimaet, altså alt er bare hurtigt. Der er ikke noget med, at man skal sidde og vente på tingene sker og sådan noget der, det kommer bare direkte. Navigationen, ja, altså, det er super fedt. Virkelig, virkelig cool. Og der er jo også lyd i de her biler her. Det er der jo altså. Som I ved, så går biler ned i volumen og op i turbo. Og så du køber S'eren i forhold til den gamle S, som var en 4,7 liters V8, tror jeg. Så er V8'eren slut her på S'erne, og det er altså en 2,9 liters V6. Højst sandsynligt hurtigere end V8'eren. Og lyder faktisk rigtig, rigtig fint. Så er du til den spritnye Cayenne, som står der, eller er du lidt mere over i the old school shit, så står den der. Vi kan i hvert fald være behjælpelige med begge muligheder. Den er selvfølgelig en del billigere end den helt nye, og bare fordi den er fra 2012, hvis jeg husker rigtigt, så er det altså ikke en gammeldags bil. Den er stadig flot herinde, og der er stadig masser af Porsche atmosfære. Hvis du er interesseret i tilbud på en Cayenne diesel fra 2012, som vi har stående her, eller den spritnye Cayenne, enten i S eller Turbo S, eller hvad du nu synes, så kontakter du Jesper eller Ulrik. Deres kontakter står herunder. Og så sørger vi for at sende dig på en prøvekørsel eller booke en bil til dig, så du står parat herude til levering.